A1 og Mollerup Mølle har indgået et nyt samarbejde. Kan du fortælle, hvad det går ud på? Ja, det går simpelthen ud på, at vores specialprodukter, som er rammedesfor til smågrise, at det skal, sortiment, det skal Mollerup Mølle sælge for os i Nordjylland. Det ser vi som en mulighed for at styrke vores position i det nordjyske. Timing den er sådan, at aftalen den gælder fra den 1. marts i år, så skal det gerne være fuldt implementeret i Mollerup Mølles sortiment. Når man taler om fravænningsfoder, så er det vigtigt, at det har de rigtige ingredienser i sig, det vil sige fiskemel, det vil sige mælk, det vil sige sukker, det vil sige de rigtige vitaminer. Og der har vi udviklet en teknik hos A1 i England, som gør, at man har en speciel proces, der gør, at man ikke på nogen måder ødelægger mælk eller vitaminer, ved at man har en helt anden opvarmningsproces. Og derudover så har man som basis for smågrisefoder, der bruger vi det, der hedder fuldfed soja. Det vil sige, at vi bruger hele sojabønnen, der bliver varmet op og udviklet sådan, at alle de gode stoffer, de stadigvæk er i. Og det gør så, at smågrisen er meget bedre kan tåle den soja, der er i, og har en rigtig god ædeløst. Og det er vigtigt, når en helt lille gris, den skal vokse optimalt.